Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Danny Higgaards togkanal. Her har vi vist 50-15'eren. Og i midten 54-15 og bagfra 52-15'eren. Og til København, tror jeg. Har røde dør. Og 52-15. Så kommer der anden vise tre, der mødes. Nå, tusind tak, fordi du så med på den video. Husk at give et like. Mit navn er Danny Higgaards togkanal.